Lejse folkens, velkommen tilbage. Nu skal vi satme videre. Sidste gang, der afbrød vi Potter i at lave det her Tinkers Construct, hvor vi laver noget værktøj, så skal vi ikke bare fortsætte med det. Og det var fandme synd for ham. Ja. Jeg afbrød hele tiden. Jeg lige lavede alle fire. Okay? Ja, Stonehammer er fedt. Yes. Men okay, du kunne også godt bruge Iron, hvis det var det, du ville det. Nu, rolig, rolig, drenge. Nu lige slap lidt af, fordi det kommer. Okay. Mål, tag den her. Nå, men jeg har ikke plads til noget. Så går du vel lige ud og vasker fingre med efter gang. Hvor er det henne? Hvor var jeg skulle tage? Den der. Og Brian, du tager den der. Så lægger du mål, så højklikker du på det her, med den du har i hånden der. Se, jeg er X-faktor. Godt. Og så trykker du på den der lille ting, tab. Ja. Sådan der. Højklik. Nå. Men det har jeg gjort. Den gør det allerede, eller hvad? Ja. Jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke se det. Den gør det. Her, der kommer sådan noget gul noget ud. Ja. Når og lægger så. Når den er helt tør, så højreklikker du. Det bliver den ikke. Nu hold den op med at smide det ud. Jamen, så går lige til så. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget den kostede. 3 eller andet. Hvorfor? Ja, jeg er ikke helt nok almindelig brask, jeg skal se. Er det derfor? Nej, det er ikke derfor. Okay. Kan du skidt der noget igen? Nu kan jeg også se det. Ja, det nu er den der. Okay. Nu stakker den. Så højklik på den. Ja. Ja, så tager du den der ud. Højklikker på den der også. Ja, jeg skal lige. Sådan der. Ja. Så lægger du din i, Brian. Højklikker du igen. Sådan laver du cast. Yep. Det er sådan en form, simpelthen. Ja. Jeg ved ikke, om vi har nok til det der. Åh, det har vi. Shit. Det er rigtigt. Sådan der. Eller hvad skaler det der på? Altså, Jeg tror bare det er 1:1. Jeg tror den kræver kun 1, tror jeg. Nej, men materialet indeni, altså hvordan kommer det? Altså når det der som den hælder ud. Det er det vi meget måler på det jo. Med det lava eller hvad? Nej, det er aluminium brass. Det er aluminium og kover, som så er smeltet sammen. Du hvordan ved vi? Højklik på den der kontrol, så kan du se det. Den du kan se, der ligger 8 aluminium brass i. Hvad skal vi så bruge de her kast til? Altså, nu skal vi lige til at lave hammeren jo. Hvis du kigger i det her, i den her sidste ting her, ja. Så går ind og klikker på hammeren, så kan du se, at du skal bruge 2 plates og et hammerhoved, og okay, det der kryds behøver vi ikke, det er bare mig, der fucker op. Og så behøver vi en tough tool rod. Jeg har pladen, og, men det her, det er ikke kun kasten jo. Så skal vi finde ud af, hvad vi skal lave den ud af. Nå. Hvad skal vi lave den ud af? Det er, okay, så vi har sådan en bog, der hedder My, nej, den hedder Materials and You, maybe. Ja, Materials and You. Der er en masse modifiers på, man for eksempel kan... Jeg er så lige, baby. Det er smeltet også, det der lort, der er i. Ja. Men kan man putte hvad som helst i den her, så lader den smelte det på den måde? Hvorfor noget? I det, jeg sagde. Kan man putte hvad som helst i den der, i smelteriet, og så... Ja, ikke med og sådan noget, men ja, hvis alt der kan smeltes ned til en flydende ting, kan du gøre det ved. Der er Bendixen siger, at den skal være obsidian, den der. Vi skal lave den obsidian. Okay. Jeg vil nok give mig ret i, at pinden skal være obsidian. Men... Obsidian, jeg har obsidian her. Okay. Hvad har vi ellers som materiale, vi kan lave den ud af? Jeg har diamanter på mig. Siger det bare. Jamen, det kan vi ikke lave den ud af. Nå, hvad her? Det er gamerbriller. Det er gunners. Jeg vil have sådan en hammer der, der er lavet 100% af obsidian. Det er stoler på Bendix. Kan man det? Det er det vildeste. Øjeblik. Jeg skal se, om man kan. Det burde man godt kunne, egentlig. Den har bare ikke særlig høj durability, tænker jeg. Jeg synes, det er en god måde, vi får lavet de sidste episoder her på. Ja. Selvom Molle, han bare går. Om det er bare Molle. Det plejer han også. Ja, ja. Men det, det har gjort han også i en episode tidligere. Altså, jeg vil sige, at obsidian har mindre durability end sten pickaxes. Mindre durability? Ja. Durability på 79. What? Det vi kunne lave var stål. Det okay, er han, ret godt. Der blev skrevet, I skal bruge 9 obsidian, for alle kan få en obsidian rod. I skal ikke lave den obsidian, det er lort. Okay, så det var bare mig, der misforstod. Okay. Så vi skal... Jeg har masser af obsidian til at lave de rods der, ja. I hvert fald. Okay, så hvordan... Det gør du herovre i midterste. Så tager du den der tool rod, der er en af jer, der har en eller anden trap. Hvem har rodden? Nå, den... Hvad? Nå, jeg har sådan en binding ting. Tough tool rod. Det er den her, sorry. Og så putter jeg bare obsidian i, eller hvad? Ja. Tager du, laver du 3 af dem? 3. Så putter du bare derovre i. Sådan der. Okay. Jeg smider også lige den til dig, Molle.
Har vi... Jeg skal lige have skruet op. Vi mere, Arjan? Super. Prøv lige at få tømt din inventory, mand. Jeg tror også lige, at jeg går over og tømmer ryggen. Ja. Har vi mere iron? Fordi vi kunne bare lave en iron, den er ikke... Jeg har 8 iron på mig. Okay, det er ikke helt nok. Det er langt fra nok. Jeg ved ikke, om der er andet. Hvad med de der kister fra Kværm i dag? Hvad med kover? Er det ikke stærkere end jern? Bronze er... Okay, må jeg lige forklare, hvordan mine briller virker? Inden vi går videre. Ja, ja. Mine briller virker på den måde, at farverne... Nej, jeg kan holde det her. Jeg tror faktisk, at Blokke han også... Nej, fortæl! Nogen. Kan det ikke passe? Jo, og Blokke han har dem også. Ja. Fortæl på dig, for satan, fortæl! Nej, jeg gider ikke, mand! Afhænger det. Fortæl på dig! Du kan ikke stoppe nu. Jeg kan sagtens stoppe nu. Spændingen er på bristepunktet lige nu. Vi har refined iron. Vi har bronze også. Jeg har fundet 5 i hvert fald, så det giver 10. Ja, det går jeg lige op og laver. Jeg fandt også noget kover. Skal vi bruge mere af det på dig? Pas. Iron er helt klart det, vi skal bruge mest af lige nu. Okay. Den er ikke. Du kan sagtens lave den iron, hvis den er. Og du kan putte det i smelteriet, hvis du lige... Nå, nu har jeg lige gået op i polymerize. Der er mere refined 2 og refined iron hernede. Jamen, vi kan bare ikke bruge... Vi skal ikke bruge refined iron, vi skal bruge direkte iron. Det er to forskellige mods. Ja, hvad vil jeg? Det er derfor, jeg siger det til dig jo. Ja, ja. På dig. Det er derfor, jeg siger det til dig. Athens nærtagende lige nu. Jeg har så meget fået det røde der på dig, det er helt vildt. Der var også mere kover, det var træls. Hvor var der ikke mere iron? Der var en iron der. The menstruation in the holder is of 9000. Guld? Køber, nej, det er jo lort. Bly, nej. Bronze. Altså bronze, men så skal vi til at lave mere bronze. Bronze tager jeg med til at spille for dig. Vi skal bruge 16. Vi skal bruge 21 af det materiale for at lave bare en af de der hammer der. Den der smeltedims der kan vi godt smide bly og sådan noget i. Det skulle vi ikke rigtig bruge til andet. Nå, det ligger sig jo. Du skal jo... Det ligger sig i den. Det er problemet. Lige nu har vi aluminium brass i den. Okay, der er en masse jern på vej ned i de her. Nå, så det der kommer ud, det er det, der er i. Altså, ja, det er det, vi smider i jo. Ja. Men hvis jeg for eksempel hvis jeg smider 4 iron i, så kommer der til at være 8 iron derinde. Fordi den dobler. Men vil der være noget galt i det? Jamen så laver du det ud af det jo. Grunden til at det der aluminium brass kom ud først, er fordi at mig og Moll har lagt det i først. Nu laver jeg bare lige for at få det ud. Det er ikke... For at få det ud? Jamen siger jeg. Fuck hvor de larmer op ovenpå, jeg lyst til at gå op og smadre dem. Obsidian plate. Ja, det er faktisk rigtigt. Stenhoveder. Stenhoveder, obsidian plate, binding, var det blue slime. Har vi blue slime? Det har vi vel. Jeg har 8. Nej, det er gelatinous. Ja, guld. Sådan. Der er en masse kår på vej ned også lige om lidt. Okay, skal jeg prøve at vise jer noget smart, som der egentlig ikke bliver forklaret i den bog der? Hvis jeg ikke husker helt forkert. Det er ikke... Jo, det virker. Prøv at se her, Brian. Tak. Hvis man lægger en ingot her, og så trykker, så laver man en ingotkast. Ja. Mm-hmm. Så det vil sige, nu kan vi faktisk få ingots ud. Ah, det er sgu da smart. Så kan man bare putte alle sit jern der i, så bare stå og lave ingots på den måde der. Ja. Det skal da meget smart. Fuck. Ja. Skal lige huske, hvad jeg skal lige... Ah, det er lige meget, når det er ingots. Hold da op. Øj, fuck. Ej, det var bare pistet, det var iron. Det skulle ikke helt... Lavede du bare en ingot, eller hvad? Jamen, det skulle ikke helt... Ej, det var aluminium her, ja, nice. Oh. Ja, der lavede bare en ingot. Det var 4 tilbage. Så er der 3 tilbage. Det er jern, yay. Er det blevet 2 iron også i smelteriet? Ja. Jeg putter lige mit iron i, så smelter det også. Du kan også putte ingots i, hvis den er. Jeg har ikke noget.
skal se. Der er nogle bronze ingots nede. Vi har lavet rigtig meget kover og jern. Sådan der. Sådan det er som det kun er jern, der er tilbage i den nu. Ja, nu er der kun tilbage. Nu er der kun jern tilbage. Så kan vi godt spille den her igen. Hvor mange ingots er der lige nu? Der er 8. Så kan vi lige så godt lave sådan en her. Lad os bare lave en hammer til at starte med. Det er fucking nice mod det her. Du kan i princippet gøre den automatisk også. Men så skal vi bare lige vente på den. Præcis. Okay, det var den ene af dem der. Hvor meget kræver det for at vi kan lave en hammer? Det er også 8, så vil sige 8, 16, 24 plus tough tutor, der er 3, så det vil sige 27 iron vi skal bruge. Hvad sker der for, der ikke kommer mere jern? Altså, vi har sgu da en kæmpe quarry til at stå og køre. The fuck? Hvor havde du det iron derhen, Molle? Det er på vej ned i kisterne lige om lidt. Okay. Og så ellers har jeg 23 på mig. Du har 23 på dig? Ja. Vil du have dem nu, eller hvad? Ja, det vil jeg gerne, så vi kan lave en hammer nemlig. Wow. Ej, hold op. Nå, nu er der tid til det. De briller, de gør, at pixelsene sidder tættere på hinanden, og at farverne virker mere varme i det, så det vil sige, at man ser bedre med dem, og man får ikke hovedpine af siden med computeren så lang tid ad gangen. Tak for det, man. Kan jeg klikke dem ind? Sådan der. Okay, jeg kan selvfølgelig sige, at der kan godt være 23 år i vores smelteri nu. Tak. Godt. Vi skal lade en med dem her. Hvor mange ingers er der lige nu brændt? Der er 7. Vi mangler lige en mere, der er smeltet. Jeg ved ikke, om der er klipper op her. Hvordan var det, vi fik de der bricks, der jeg ikke huske, hvad det lavede med? Det var gravels... Gravel, sand og clay. Ja. Ikke? Yes. Og de forskellige ingers har selvfølgelig forskellige smeltepunkter. Det er meget nice. En fed lille feature ind. Og du kan også, jeg tror det er senere, hvis, i næste opdatering af det her mod, der kan du putte får sådan noget ned i, så får du blod. What? Ja. Det kan du så bruge til at lave et eller andet. Blood? Og du kan putte enderman ned i, så får du liquid ender. Det er meget nice. Liquid ender. Jeg har 40 kover på mig nu. Jeg har 6 bronze på mig, hvis det er. Nice. Hvad er du ved at lave? Jeg kan lave det der iron der. Jeg forstår ikke, hvorfor fanden vi kommer mere jern, altså. Der burde jo være blevet cremet sindssyge mængder ud. Nej, det er ikke gravel, jeg leder efter nu egentlig. Det burde være dem her. Ja, gravel, der er 10 her i hvert fald. Sådan der, 30 ingots, bum! Ja. I kan brænde kobbel i ingots. Du står ikke og tager dem ud af kisten nu, vel? Jo, jeg har dem på mig. What? Kan man brænde kobbel? Wow, det viser fandme ikke. Der var noget jern der, det tager jeg af. Jeg tager bare kun jern, så brænd. Ja, så tager jeg bare kun. Jeg har lyst til at slå lyden fra de her fucking kister. Nej, det er pissegodt. Tænk, hvis vi har haft et sorteringssystem på nu. Ja, fandme nice. Det har bare været lækker. Men det er lækker. Der er nogen, der har haft tålmodighed til det, men... Vi kan høre, at du var på mig, da. Det er bare, at der er 5 gravel herovre også. Nå, jeg har materialen til at lave hammeren nu. Nice. Kan det bedste den, jeg siger Steven mine med? Ja. Det er fucking sygt, den er alt for vild, jo. Ja, den tager sådan 8 blocks eller noget. Ja, hvis du putter lapis i den, så får den fortune. Og hvis du putter redstone på den, så bliver den hurtigere. Men prøv at komme ind og se, når jeg laver den. Hvis der. Tryk på toolfold, tryk på hammeren oppe i toppen. Du kan selv lave den. Jeg kan se alle ting, der ligger i den. Mm,
Du kan se hammeren, ja. Jeg bare tage den, eller hvad? Ja. Så, Molle. Så, tusind tak, fordi I så med, og følg med næste gang, når vi laver den her hammer, som vi har snakket om i 3 episoder nu. Indtil næste gang, hej hej.